Adrenalinen pulserer indeni, og jeg holder det skarpe barberblad mod huden og laver et hårdt snit. Endelig. Kødet åbner sig i en rød bane, og jeg tømmer lungerne i en tavst, hvirvlende tåge. Fucking 8 timer højt. Så snart klokken ringer ud efter sidste time, blusser de forbudte tanker op. Jeg venter på stilheden, men der skal mere til. Der skal hele tiden mere til, og jeg trykker barberbladet dybere ind i mig selv, tværs gennem hårfollikler, lymfekar og svedkirtler. Bobbel af blod svulmer op. Det ligner et stort knappenålshoved, der stikker ud af armen, og jeg når at mærke en lille bitte sorg eller flimren midt i koncentrationen. Så begynder jeg at skære.